Sidste år fremlagde regeringen et lovforslag, der lægger et adgangskrav på erhvervsuddannelserne. Men nu vil de borgerlige partier sætte lignende kvoter på de gymnasielle uddannelser. Blandt andre vil Liberal Alliance kræve et gennemsnit på 7 i folkeskolens afgangseksamen for adgangen til gymnasierne. Pernille Mikkelsen går i 2G på Vejen Gymnasium. Hun er en af dem, som ikke ville have haft muligheden for at starte på gymnasiet i dag, hvis kravet bliver vedtaget. De første par måneder, de var måske lidt hårde, men ellers så følte jeg rigtig godt med og fik taget notater til det hele, så da vi kom op til prøveeksamen, der scorede jeg bare helt vildt gode karakterer, så det er jo fantastisk, at man stadigvæk kan nå at komme fra 0,2 til 10 og 12 og sådan noget. Ud fra Undervisningsministeriets beregninger vil omkring 40% af en ungdomsårgang ikke kunne studere på et gymnasium, hvis adgangskravene bliver skærpet. Rektor på Vejen Gymnasium, Asger Dyrmand, deler dog ikke overbevisning med oppositionspartierne. Jeg synes, man skal nytænke tanken. Jeg synes, man skal tænke tanker om, hvordan får vi flere til at vælge EUD. Og der må gerne komme til at gå lidt færre i gymnasiet. Det er fint nok, fordi der er jo en eller anden, som men man skal gøre det ved at gøre det attraktivt at gå på EUD. Problemet er bare, skal man gøre det ved at forringe gymnasiet? Eller skal man gøre det ved at gøre det attraktivt at komme på og blive tømrer? Byrådsmedlem Tommy Raklitz fra det konservative Folkeparti vil ikke udelukke, at man skal være mere nytænkende. Jeg synes faktisk, at komme an på at vi får undersøgt tingene ordentligt og ser, hvad det rigtige niveau er. Men ligefrem at gå ud bare sådan for hoften og skyde og sige, det skal være 4 eller det skal være 7. Det synes jeg er sjovt. Tommy Raklitz mener, at kvoterne skal være strammere end regeringens seneste udtalelse om at sætte adgangskravene på samme niveau som erhvervsuddannelserne. Så derfor siger vi, at det er også fint med et krav, men jeg vil godt have undersøgt dybere, hvor det er, det krav det skal ligge, hvad det er, tallet skal hedde. Jeg kan ikke sige, om det skal være 4 eller det skal være 7. Jeg kan sige, at det skal nok ikke være 7. Det er jeg ret sikker på. Om det skal ligge under 4, det er jeg også i tvivl om. Men det kræver nogle dybere undersøgelser, ikke bare nogle politikere, der står og fyrer af, at nu skal kravet være 7. I bagspejlet på det nye forslag sidder Pernille. Hun føler sig benådet over hendes plads på gymnasiet, mens forslaget kører videre igennem diverse medier. Jeg følte mig heldig over, at jeg kom ind med sådan et gennemsnit på så lavt. Men jeg føler også, at jeg får en anden chance, altså second chance for at få et gennemsnit og for at bevise over for mig selv også, at jeg rent faktisk godt kan finde ud af at gå i skole. Trods de manglende karakterer i folkeskolen er Pernilles visioner om at studere til havbiolog stadig intakte. At hvis jeg kan få lov, og hvis jeg tjener penge nok, så vil jeg gerne studere i USA på Hawaii Pacific Ocean University, så derfor skal jeg have et godt gennemsnit for at komme derover i engelsk også. Men ellers så universitetet herhjemme på en bacheloruddannelse i biologi, og så senere en kandidat. Så det er, hvad jeg har planer for i hvert fald. Om regeringen bukker under for de borgerlige partiers krav vil fremtiden vise. Pernille Mikkelsen er fri for i dag. Tysklektierne venter, for karaktersnittet skal være højere her end i folkeskolen.